om filosofi og tænkning. Mit foredrag består ligesom Gallien af tre dele. Dog er der en lille præambel om oversættelsen. Det synes jeg, jeg ville. Was heißt denken? Hvad vil tænkning sige? Der ligger mange ting i den tidligere. Der ligger faktisk tre. Was, som kan forstås som et noget. Etwas. Og i sidste ende som substans. Heist, som betyder, men som også kan betyde så meget andet. Og det har jeg lagt mærke til, at oversætteren finder anledning til at reflektere over i note 14 på side 108. Det kan for eksempel også betyde at opfordre, at byde, at invitere. Ich heiße Sie willkommen, for eksempel. Denken, det er selvfølgelig straks værre. Og man kunne ønske, at det var stavet med lille, men det er det ikke. Her kan man ikke se forskellen på fortiden, men det er jo et substantiveret verbum. Hvor bliver det verbale af, når vi substantiverer? Jeg synes, at hvad vil tænkning sige er et godt valg på dansk, fordi den vil sige os noget, der er en appel fra tænkningen. Den italienske oversættelse hedder Che cosa significa pensare? Hvad betyder det at tænke? Men che cosa indeholder jo cosa, tænk, selvom ingen italienere måske tænker over det. Til gengæld har den italienske titel den fordel, at verbet virkelig er en infinitiv. Det er ikke il pensare, det er verbet. Så man sætter lidt til, men vinder på en anden side. På fransk hedder oversættelsen Capelle ton pensée. Dette on, man, det er selvfølgelig ikke særlig heideggeriansk, men on kan betyde så meget på fransk. Det forsvinder i lydbilledet og måske også i skriftbilledet for en franskmand. Og så har den til jo det gode, at der er en tydelig appel fra tænkningen. Capelle ton, altså tænkningen kalder en. Og pensée er selvfølgelig det er også en infinitiv. Altså hvad vil tænkningen sige? Der har vi jo både hvad med, og tænkning er unægteligt et substantiv. Man kunne have våget, hvad vil det sige at tænke, men det ville være omstændigt og heller ikke helt tro mod originalen. Så alt i alt godkendt. Ja, altså jeg var jo sproglig revisor på oversættelsen, som Christian Rude Thomsen lavede meget talentfuldt af væren og tid, og det har jeg så ikke lavet dengang. Nu har han måttet stå på egne ben, eller for at sige det som det er. Jeg er heller ikke blevet spurgt, men altså, jeg synes, det er sgu gået meget godt alligevel, og måske derfor. Tænkning og filosofi, det burde jo være det samme, men det er det ikke. Den første del af mit foredrag vil jeg helst blive hurtigt færdig med, for den består mest af brok, som ganske vist er en gengivelse af Heidegger. Filosofien kan gå i to retninger til synlædende ifølge ham. Den kan være forskning, eller den kan være tænkning. Det burde være det samme, men det er det ikke. Det er næsten som Marx' bemærkning i kritik af Gotha-programmet, som vi herhjemme kender i en anden udgave fra Dan Tyrells vangede billeder, hvor der står, og nu mens vi er ved det, der er mange, der siger Gentofte vangede. Det er der ikke noget, der hedder. Der er noget, der hedder Gentofte. Der er noget, der hedder Vangede. Der er ikke noget, der hedder Gentofte Vangede. De to størrelser kan ikke forenes. Det er tilsyneladende for Heidegger lige sådan med filosofi, som enten forskning, det er så Gentofte, og så tænkning, der er vi i Vangede. Fordi institutionelt, der skal filosofi jo være noget andet, end den egentlig skulle være. Og Heidegger kalder det nogle gange for filosofividenskab. Filosofividenskab. Hvad mener han med det? Det står på side 9 i Niemeyer-udgaven af Einführung in die Metaphysik, hvor han siger, die Missdeutungen, von denen die Philosophie ständig umlagert bleibt,
werden nun am meisten gefördert durch das, was unser Rainer treibt, also durch die Philosophieprofessoren. Altså det er filosofiprofessoren, der er skyld i, at filosofien bliver forvansket til det, den institutionelt gøres til. Deren gewöhnliches und auch berechtigtes und sogar nützliches Geschäft ist es, eine gewisse bildungsmäßige Kenntnis von der bisher aufgetretenen Philosophie zu vermitteln. Altså det er disse filosofiprofessorers opgave, som endda er berettiget og endda er nyttig, at formidle et kendskab til den filosofi, vi har kendt hidtil. Det vil sige som et minimum, at det Heidegger primært henviser til under denne filosofividenskab, det er filosofi bedrevet som filosofihistorie. Formentlig fordi det har været det værste på hans tidspunkt. Nykantianismen var jo ved at være færdig, lykkeligvis. Men, og der er han jo et helt på linje med Løgstrup, det var for Løgstrup, det var det værste. Altså, der var noget, der hed analytisk filosofi, det var slemt nok, men nykantianisme, uha. Altså, der er filosofien holdt helt op med at tænke. Men det er altså filosofihistorien, der er paradigmet på det, Heidegger kalder filosofividenskab. Han har et eksempel på det i Vasseis Denken, at man finder et eller andet dunkelt hos Nietzsche, og så siger man, jamen det findes allerede hos Leibniz eller hos Descartes. Og så går man videre. Til trods for, at det efterlades lige så dunkelt hos Descartes eller Leibniz, som det er hos Nietzsche, men det er sådan en akademisk konvention, så har man forklaret det. Så det er altså, hvorfor er det filosofihistorien, der er interessant her? Jo, det er fordi filosofien som institution, for Heidegger, så vidt jeg kan se, ud fra alle hans forskellige skrifter, ikke er så forskellig fra det, han mener med filosofien som tradition. Tradition betyder hos Heidegger noget andet end fortid, og endda også noget andet end overlevering. Traditionen betyder den måde, filosofien traderes på, det vil sige føres videre på institutionelt, eller som de vil sige i Frankfurt, den måde, den forvaltes på. Og det er som videnskab. Men hvad er så videnskab? Hvad vil videnskab sige? Was heißt Wissenschaft? Det får vi også lidt at vide om, og det er berygtet. Der står nemlig ganske kort, die Wissenschaft denkt nicht. Videnskaben tænker ikke. Punktum. Det er i Niemeyer-udgaven side 4 i den danske udgave, har jeg set, det er side 15. Der er ikke så meget tvivl om, hvordan denne sætning skal oversættes. Men så gør Heidegger, som jo var fra landet, og også fra samfundets bund, noget, som ikke er så typisk for ham. Han siger, at det at sige det her på universitetet, det er jo taktløst. Det er jo nærmest usmageligt. Så han er på en, og det står på side 21 i den danske udgave, side 49 i Niemeyer-udgaven, at det er taktløst. Denne sætning er jo taktløs. Hvorfor? Jo, fordi han er jo selv professor, og han taler jo inden for den institutionelle ramme. Hvordan skal man lade filosofien tænke? Hvordan skal man overhovedet lade tænkningen leve inden for denne institutionelle ramme? Kan det overhovedet lade sig gøre? Og så skal vi endda tænke på, at Heidegger siger det her omkring 1950, men nogle gange er han lige så profetisk som Nietzsche, som for eksempel, hvor han omkring 1930 siger, at vi taler ikke tysk mere, vi taler allerede amerikansk. Det er svært for mig at se i 30'ernes tysk, men ikke svært, hvis man tænker på nutidens dansk, hvor vi har forskningsevaluering, benchmarking, peer reviewing, bibliometrisk forskningsindikatorer osv. Hvad nu, hvis filosofien nu forsøger at være videnskab? Ja, det var slemt nok, hvis den forsøgte at være det dengang, men hvis den nu forsøger det, hvad betyder videnskab så? Ja, så må vi jo forstå videnskab. Først og fremmest er det selvfølgelig naturvidenskaben, der menes. Det andet, det er jo artesfakultetet, og det er det forblevet hverken tysk, fransk eller engelsk. Videnskabsfilosofi har ret meget blik for andet end naturvidenskaben. Så det er den, vi skal imitere. Det er også derfor, man har alt det der med benchmarking og peer reviewing, for det giver muligvis mening inden for biologi og medicin. Men hvad med filosofien?
hvis den skal være videnskab på de præmisser, ja, så må den jo kunne pege på, hvad der er dens resultater. Men filosofien har ingen resultater. Eller den må, jamen altså, hvis den har et, så er det længe siden, det blev opdaget, det er kontradiktionsprincippet, som Aristoteles stolt præsenterer i fjerde bog af sin Metafysik. Og det er Heidegger også ganske klar over, og han er ikke som dumme filosofer ude på at sige, jamen der er måske to eller tre andre opdagelser. Nej, det han gør, når han tænker, det er at sige, jeg er ikke engang sikker på, at det er en opdagelse. Fordi kontradiktionsprincippet handler jo om noget som noget, men det er jo ikke væren. Så det er en fejl ved kontradiktionsprincippet, at det handler om noget overhovedet. Så det kan ikke være resultaterne, så skulle det så være metoderne, men dem kan vi jo ikke blive enige om alligevel. Indimellem kan man godt blive enige om, at en eller anden studerende eller yngre kolleger, en sjældne gang også en ældre, har et vist talent. Men vi udtrykker os lige så vagt om det, som en kok, der bedømmer en ret. Ja, der er stof her, der er noget fylde, der er kød på det, altså, der er dybde i smagen her, ikke? Altså, nej, det går ikke. Og så er der i øvrigt også det, at de videnskaber, som kan prale af at have fast etablerede metoder og resultater, de er kumulative. Det ene bygger oven på det andet, det foregående. Det er der nogen, der tror, vi også gør i filosofien. Som Günther Fickel har sagt, hvordan skriver man en analytisk filosofisk artikel? Jo, man læser 20 andre artikler og skriver om dem. Ja, i den bedste af alle verdener ville det være fint, hvis man kunne regne med, at de 20 andre artikler havde fået det med, som filosofiens tradition har at byde på, men det har de ikke. Så filosofien er ikke kumulativ. Han modificerer også Heidegger og trækker sætningen tilbage. Jeg ved ikke, om jeg lige kan finde det på den korte tid, der er mig tilmålt, men det skulle være på side 15 her. Videnskaben tænker ikke. Det er en anstødelig sætning. Lad sætningen bevare sin anstødelige karakter, også selvom vi straks tilføjer den følgesætning, at videnskaben alligevel til stadighed og på sin egen særlige måde har med tænkningen at gøre. Okay, har med tænkningen at gøre, det er dog en vag betegnelse, specielt hos Heidegger. Hvis man skulle prøve at præcisere det, tror jeg, man kunne sige, at filosofi og videnskab er radikalt forskellige størrelser, men de er fundamentalt forbundne. Det vil sige, at de er i grunden, altså i grundlæggelsesmomentet, de samme. Det vil jeg prøve at vise ganske kort med et eksempel. Thales, den første filosof, som vi kender, og som ikke var underlagt publiceringskrav, ham har vi intet skrift fra. Vi ved kun nogle ting om ham, nemlig 7 forskellige ting, bedrifter, som han har udført. En af dem er, at han målte højden på en pyramide. Nu er det ganske svært at måle højden på en pyramide. Man skal først op på toppen, så skal man bore hul ned hele vejen igennem den, og så sænke noget ned, og så kan man... Nej, det går jo ikke. Så det, som Thales gjorde, det var sådan set bare at sige, altså vi har en pyramide, og vi har et menneske. Og lad så solen skinne. Det gør den jo. Så vil det være sådan, at på det tidspunkt, hvor menneskets skygge har menneskets højde, der har pyramidens skygge pyramidens højde. Det er, hvad Thales opdagede i den sammenhæng. Michel Serre har skrevet en meget smuk tekst om det. Ce que Thales a vu au pied des pyramides, hvad Thales har set på foden af pyramiderne. Det er jo et teorem, sådan set. Det er små, men det er en opdagelse, eller vi kan sige, det er en idé. Er den filosofi? Det ved jeg ikke. Er den videnskab? Det ved jeg heller ikke. De havde ikke den slags opdelinger. Så lad os da gå til en lang senere tid. Til Tyskland. Til Braunschweig. Hvor der var en berømt skole. Og der gik en lille dreng, der hed Gauss. Johann Carl Friedrich Gauss. Da han var 7 år, da havde hans matematiklærer fået nok af at undervise en dag, og havde sat alle de små drenge til at regne et meget kompliceret regnestykke, mente han selv, lægge alle tallene fra 1 til 100 sammen.
Og Gauss kommer så op til katheteret efter et minut og siger, der er ligget C på det der Braunschweig-tysk. Her er resultatet. Hvad havde den lille dreng gjort? Han blev jo senere berømt matematiker. Matematikere kan, som alle ved, ikke rigtig regne. Så det der med at lægge alle tallene sammen, det er jo simpelthen for fuskerne. Nej, hvis vi nu siger, at vi har alle tallene her, ikke? Og så kan vi fortsætte med til 1, så kan vi jo sige, at den samme række omvendt, 1, 2, 3, op til 100. Hver gang bliver resultatet 101, det har vi 100 gange, det vil sige 10.100, men vi skal kun have rækken en gang, altså resultatet 50.050. Det er meget godt gået af sådan en knæk der på 7 år. Er det filosofi? Nej, det er det vel ikke. Er det videnskab? Ja, det ved jeg heller ikke, om det er endnu. Altså, og det ligner et teorem. Kort sagt, i deres fundament, når det drejer sig om den grundlæggende intuition eller idé, så er der ikke rigtig forskel på filosofi og videnskab, men der er forskel i, på hvilken måde de går videre. Fordi filosofien bliver stående ved det her moment, som Husserl også siger. Skrider videnskaben fremad, så bliver filosofien stående. Den bliver stående ved begyndelsesmomentet. Det er det fine ved den. Den skal ikke nå resultater. Men det vil ministeriet have, vi skal. Det, som er irriterende for vores myndigheder og for muligvis alle tiders, det er, og nu kommer jeg til del 2, at dette moment ikke kan kontrolleres. Det er selvfølgelig helt uforudsigeligt. Vi har jo nu ikke et videnskabs- eller forskningsministerium, vi har også et innovationsministerium, og det er ikke specielt for Danmark, det har man i hele Europa. Og det er jo meget fint, at vi skal innovere, men det er sin sag at sige til folk, innovere, ikke? Altså, når man samtidig forlanger, at når man søger med et PhD-stipendium, så skal man kunne forudsige, hvilke resultater og delresultater man har tænkt sig at nå og hvornår. Altså, man tror, at der er en forudsigelighed i forskningen, og her vil jeg endda tillade mig at sige mod Heidegger, i tænkningen, som der ikke er. Derfor bliver tænkningens tema et stort tema hos Heidegger. Det findes i Zur Sache des Denkens, for eksempel i den tekst, han læste på, fik læst højt i Jean-Beaufrés oversættelse ved Kierkegaard-kongressen i Paris i 1964. Das Ende der Philosophie und die Aufgabe des Denkens, filosofiens endeligt og tænkningens opgave. Altså, filosofiens endeligt er tænkningens begyndelse, eller hvad? Det, hvor filosofien holder op, begynder tænkningen. Skal det forstås sådan? I humanismebrevet skriver han, den kommende tænkning er ikke længere filosofi. Det er en af de sidste sætninger. Gesamtaufgabe Benise 304, den sidste danske oversættelse er det side 87. Men der skriver han nogle få sider før om tænkning, altså til bestemmelse af, tænkning, af hvad tænkning er. At der gives en tænkning, der er strengere end den begrebslige. Der gives en tænkning, der er strengere end den begrebslige. Det vil sige, at han her skelner mellem begrebet og ordet. Det handler altså om tænkningens udtryk. Om tænkningens tekst. Der er et sted i den filosofiske verdenslitteratur, der er berømt. Pudsigt nok er det et, som flere af de tidligere foredragsholdere har været inde på. Det er i Kritik af overtalskraft. Ikke nogen af de paragrafer, der hidtil er nævnt, det er paragraf 49, hvor Kant geråder ud i bestemmelsen af, hvad ånd er. Det er jo noget af en opgave, men det er naturligvis en princip. Hvad havde man forventet? Nemlig das beliebende princip im Gemüte. Det princip, som giver liv. Det livgivende princip. Og det er igen lige med, das Vermögen der Darstellung ästhetischer Ideen. Hvad er en fremstilling af en æstetisk idé? Jo, det er die jenige Vorstellung der Einbildungskraft, die viel zu denken veranlasst. Ohne dass ihr doch irgendein bestimmter Gedanke, das ist Begriff, adäquat sein kann. Die folglich keine Sprache völlig erreicht und verständlich machen kann. Altså, det er den
fantasiforestilling eller indbildningskraftens forestilling, som giver anledning til megen tænkning eller tænken. Det er det samme ord her, denken. Uden at nogen bestemt tanke dog kan udtrykke den, det vil sige et bestemt begreb være adekvat for den, og som derfor intet sprog fuldstændig kan gøre forståelig. Det er jo en kæmpe indrømmelse i virkeligheden fra Kants side, ikke mindst i forhold til ham selv. Nu er det ikke så almindeligt med selvkritik hos store tænkere, så derfor så kan man heller ikke se det. Men i Kritik, der regner fornuft, havde Kant jo faktisk identificeret, defineret evnen til at tænke med evnen til at fælde domme og evnen til at anvende begreber. I kan selv se efter. Jeg kan ikke huske stedet, men det burde være almindeligt kendt, at det er hans definition i Kritik, der er regnet fornuft. Her trækker han jo virkelig i land i forhold til det. Der er en tænken, som ikke svarer til et bestemt begreb, som altså går ud over den begrebslige, men ingen intet sprog kan fuldstændig udtømme det. Der er kun et sprog, der kommer tæt på det, og det er det digteriske. Det er Dichter Vagdas, skriver han, at udmale helvede eller paradis. Noget, vi ikke kan danne os noget begreb om, det kan en digter fremkalde. Det er den smule tradition, der er for at tale om tænkning og tænkningens udtryk. Det er altså digteren eller kunstneren, der kan det. Ja, det er der meget heideggerianere, der tror. Dem hører jeg ikke til, selvom jeg gerne regner mig blandt heideggerianerne. Og nu skal jeg fortælle jer, hvorfor. Og det skal ikke foregå med mange ord, som jeg selv har valgt, men bare ved at læse op fra to forskellige tænkere, en tysk og en fransk. I det ursprung des kunstværkes, skriver Heidegger, og jeg gider ikke oversætte det sted, fordi jeg kan sige, ligesom Svend gjorde om sine billeder, hvis I ikke kan forstå det, så kan jeg forsikre, at det er tysk. Det er ikke bare tysk, det er Heidegger-tysk. Hør nu lige her, hvordan han skriver om kunstværket. Prøv at lytte til sproget i det. Det er ikke så meget, hvad han siger. Was ist die Kunst? Wir suchen ihr Wesen im wirklichen Werk. Die Wirklichkeit des Werkes bestimmte sich aus dem, was im Werk am Werk ist, aus dem Geschehen der Wahrheit. Dieses Geschehen denken wir als die Bestreitung des Streites zwischen Welt und Erde. Jamen, det er nok rigtigt alt sammen. Man kan ikke høre, hvordan det stadigvæk smager af kantiansk smagsdom. Her kommer filosofen med hele sit apparat, og han skal nok få det til at passe. Tager man derimod en anden tænker, som Merleau-Ponty, så skriver han i Løg eller Spri, og der skal jeg nok oversætte, om vandet, som kommer til syne i et bassin malet af nogle malere, som Klee og Cézanne. Det går ikke så meget, for han løsner motivet fra de bestemte malere, han er i gang med at tale om. L'eau elle-même, la puissance aqueuse, l'élément sirupeux et miroitant, je ne peux pas dire qu'elle soit dans l'espace, elle n'est pas ailleurs, mais elle n'est pas dans la piscine. Elle l'habite, elle s'y matérialise, elle n'y est pas contenue, et si je lève les yeux vers l'écran des cyprès où joue le réseau des reflets, je ne puis contester que l'eau le visite aussi, ou du moins y envoie son essence active et vivante. Her har vi altså en anden filosof med et andet sprog, der står og ser forskellige maleres fremstilling af vand i et bassin. Der står bare selve vandet, den vandige kraft, det er det tungt flydende og genspejlende element. Om det kan jeg ikke sige, at det er i rummet. Det er ingen andre steder, men det er heller ikke i bassinet. Det bor der, det materialiserer sig der, men det er ikke indeholdt der. For hvis jeg løfter blikket imod cypressernes skærm, hvor genspejlingens netværk danser, kan jeg ikke nægte, at vandet også er der.
eller i det mindste sender sin aktive og levende essens helt derop. Det er, hvorfor jeg foretrækker franskmændene. Det er simpelthen den samme forskel, som der er mellem tysk kogekunst og fransk gastronomi. Eller, hvis man hellere vil have forklaret det på den måde, mellem Claudia Schiffer og Penelope Cruz. Men det er selvfølgelig en lidt anden udgave. Men det er vigtigt, når man læser Heidegger, lige meget, hvor meget man mener, at han er den vigtigste, at huske på, hvor forfærdelig han også er. Og derfor skal man ikke tro, at Heidegger, som Willy Sørensen engang kom over til det, til at formulere det, er gået over til digterne. Det er der desværre mange heideggerianer, der tror, at Heidegger ikke mener, at der er nogen tanke i filosofien, og det er derfor, at kunstnerne og digterne, der skal lære os at tænke. Altså, I kan jo se, hvor lidt han selv er villig til at lære af dem i forhold til Merleau-Ponty. Det skulle i det mindste være min pointe med de to citater. Så nej, tanken lever ikke uden for traditionen. Den lever i den grad i fortiden. Altså i filosofiens tekster fra førsokratikerne over Platon og frem til Hegel og Nietzsche. Men hvor i fortiden? Ikke der, hvor den forvaltes institutionelt. Ikke i begreberne, ikke i resultaterne, ikke i svarene, ikke i systemerne. Men der, hvor spørgsmålet er. Det er det, som hele udviklingen fra fænomenologi over hermeneutik til dekonstruktion, som vi skal høre om lidt, viser. Det er det, som Heidegger kalder die Frömmigkeit des Denkens, tænkningens fromhed. Den das Fragen ist die Frömmigkeit des Denkens, den sidste sætning i teknikforedraget. Men vi skal ikke holde op med at spørge, bare fordi Heidegger har prædiket spørgsmålene. For som der i dag siger, frømmigkeit, fromhed, hvordan kommer det ind i filosofien? Skal vi slet ikke være lydhøre, mistænksomme over for det? Hvor er spørgsmålet, der appellerer til tænkningen? Det har Heidegger faktisk et svar på. Det spørgsmål ligger i das ungedachte, det utænkte. Og her skulle jeg gerne have sidetallet i det her i Vasseis Denken. Det har jeg desværre ikke rigtig fået fundet i oversættelsen, men den udgave jeg har, det er side 72. Das Ungedachte in einem Denken ist nicht ein Mangel, der dem Gedachten anhaftes. Das Ungedachte, med tryk på un, ist je nur als das Ungedachte. Je ursprünglicher ein Denken ist, umso reicher wird sein Ungedachtes. Das Ungedachte ist sein höchstes Geschenk, das ein Denken zu vergeben hat. Also die Utænkte er den højeste gave, en tænken kan give videre. Så kort sagt, den kraft, som ligger til genoplivelse, til disposition for tænkningen i fortiden, den ligger i det utænkte. Men den kraft er tænkningens kraft, for det utænkte er kun utænkt i kraft af en tænkning. Det utænkte er det i kraft af, hvilket vi kan tænke, men vi kan ikke tænke det uden i kraft af en tænkning, som har været. Det er sådan, for at tage nogle helt nye eksempler, at dekonstruktionen kun kan være dekonstruktion i kraft af hermeneutikken, som kun kan være hermeneutik i kraft af fænomenologien. Det er naivt at være fænomenolog, som om de to sidste ikke havde fundet sted, men det er bestemt også naivt at være dekonstruktør eller hermeneutiker, som om at fænomenologien ikke havde fundet sted. Nu vi var i gang med oversættelserne, så er den almindelige oversættelse til fransk af det utænkte, det er l'impensée, det utænkte, hvor det i dag, mener jeg, viser sig som en god læser af Heidegger i det værk, der hedder De l'esprit Heidegger eller Question, ved bare at sætte et enkelt E til på, fordi det her er perfectum participium, ligesom på tysk, deres ungedachte, men her, der har vi ordet for tanke på fransk.
Så vi har en forening af det utænkte og tænkningen. Ganske elegant. Jeg vil godt lige pege på to, det kan jeg vel lige nå, to anmeldelser af det her, som er ganske nylige. Det ene er Miguel de Bestegui, som har skrevet en bog om Proust, Proust eller Jouissance, hvor han danner et nyt begreb ud fra det udtænkende, som er Madenby. Proust siger jo, at hans store roman ikke er en erindringsroman, og det er ikke en roman om barndommen. Hvorfor ikke? Nej, fordi den, hvis den handler om erindring, så handler den kun om den ufrivillige erindring, det vil sige den erindring, der dukker op i kraft af noget nyt, som sker, som jeg ikke var opmærksom på, dengang det skete. Det kan udtrykkes ganske kort, som nogle af Proust læsere, også Mauro Carbone og Deleuze, har gjort ved, at hans sætning, «Livre ubibine, som les ubibine du passé», den rigtige vidtjørn er fortidens vidtjørn. Men dengang fortidens vidtjørn var, der var den ikke fortidens vidtjørn. Så tiden spalter sig altså i nutid og fortid. Den har, som det der vil sige, ikke noget selvnærvær. Den er på den måde fra begyndelsen af, hvor tiden nu engang fremstår. Og det vil sige, at det, jeg erindrer, er ikke noget, der var der. Det var ikke levet. Det er det ikke levet, der kommer frem i kraft af det, jeg nu lever. Jeg bruger med vilje ikke ordet oplever, fordi det er så misbrugt. Men altså, det er i kraft af noget nyt, jeg støder på, at det, som ikke var der i fortiden som tema, som emne for min opmærksomhed, nu bliver det, og nu dukker op. Det er sådan en miniatyrudgave af den tanke om det utænkte i forhold til tænkningen, som Heidegger gennemspiller. En anden, som jeg gerne vil nå, der bruger det her, er Giorgio Agamben, som i dette af omfang beskedende skrift skriver: et af de metodologiske principper, som jeg altid bruger i mine undersøgelser, er i de tekster og kontekster, som jeg arbejder med, at udpege det filosofiske element, som Feuerbach kaldte det. Det vil sige, il punto della loro indviklingsfähigkeit, det punkt, hvor man møder disse teksters og konteksters udviklingsmulighed. Imidlertid, eller under alle omstændigheder, i alle tilfælde, når vi fortolker og således udfolder en forfatters tekst, kommer det øjeblik, hvor vi begynder at blive klar over, at vi ikke kan fortsætte uden at overskride hermeneutikkens simpleste regler. Det betyder, at udviklingen, udfoldelsen af den tekst, vi har for os, har nået et uafgørlighedspunkt, hvor det bliver umuligt at skelne mellem det, som er forfatterens, og det, som er fortolkerens. Selv om dette for fortolkeren er et særligt lykkeligt øjeblik, må han vide, at det nu er på tide at forlade teksten, som han analyserer, og fortsætte for egen regning. Det er en måde at forklare det utænkte på, at man når, det er jo ikke så tit, man hører Feuerbach citeret i den forbindelse, at man når det punkt, som er tekst, hvor teksten viser sin udviklingsfähigkeit, der hvor vi kan udvikle den til noget, den ikke siger endnu. Og det, jeg mener, der er lærerigt hos disse franskmænd og italiener, det er, som Agamben spøgefuldt siger, hvis det er et lykkeligt øjeblik, så er det allerlykkeligste øjeblik for en fortolker, der hvor han når til samme punkt i det, han genlæser en af sine egne tekster. Således mener jeg, at jeg har fulgt spørgsmålet hele vejen. Tak for opmærksomheden.
sådan lidt sidespørgsmål, kunne man måske sige, og sådan måske lidt halvreligiøst. Men den måde at forstå traditionen på, skal det forstås i en eller anden, altså med sådan en katolsk tankegang, hvor du har på den ene side en eller anden form for overlevering, det vil så være de hellige skrifter, og så i filosofiens tilfælde alt det, der er blevet skrevet, og så på den anden side den fortolkningstradition, som de givende ordner, og så det vil så sige de givende filosofiske skoler, har. Altså er det sådan, man skal forstå det, og så i, på den ene side den der tradition, det er den der institutionelle tradition, som ligesom har nogle procedurer og forskellige, eller altså, kunne man lave sådan en forbindelse, eller hvad synes du om den tanke? Ikke helt. Man kan ikke helt lave den forbindelse. Men hvis man tænker på, hvordan den danske folkekirke blev til folkekirke i slutningen af det 19. århundrede, så var det jo fordi, vi kunne høre, hvor andre blev enige om, at det var bedst at have en folkekirke, fordi ellers ville de religiøse sekter jo brede sig og grassere. Så var det bedre at have denne dovne linke. Kort sagt, vi har en kirke for at forhindre folk i at tro alt for meget. Man kan nogle gange få den tanke, at man har filosofiske institutter i samme grund for at forhindre folk i at tænke. Altså, man skal ligesom stille tanken i bero. Jeg har diskuteret det. Jeg har haft en ære at diskutere det her med Ville Sørensen, som jo var meget utilfreds med, hvad vi filosofer lavede. Hvor fanden siger jeg aldrig noget? Altså, fordi vi kan ikke, vi er funktionærer. Altså, jeg er nødt til at forlange en problemformulering og en litteraturliste og nogle noter og henvisninger til sekundær litteratur, hvis jeg skal gå og tage en opgave. Traktatus Logico Philosophicus vil jeg for eksempel ikke kunne antage. Det kunne man dengang. Der var man lidt mere liberal i det akademiske system, og det var man jo selvfølgelig med rette. Ikke? Men hvad skulle jeg stille op i dag, hvis der kom en Wittgenstein? Så vi har altså denne tradition, men det er i høj grad institutionen for Heidegger. Det kan man tydeligt se i hans forelæsninger. Han taler imod faktisk den professorstab, som er lige over ham og siger allerede i begyndelsen af 20'erne, at fænomenologien er nu blevet til et skolastisk system. Hvem må det handler om? Det kan jeg ikke så svært. Altså, det kunne han jo ikke sige i sine udgivende skrifter, men der handler det om Descartes og Kant, ikke? Men det er jo ikke rettet mod dem. Det er rettet mod den måde, vi i det hele taget traderer og overleverer på. Ikke? Og så har man så dette potentiale i teksterne, som aldrig får lov at leve, som vi skal. Det kan du selvfølgelig godt sammenligne. Altså, kirken kan jo ikke helt udlægge Bibelen, selvom den for eksempel har valgt, hvilke bøger, der må komme med der og sådan noget. Ikke? Men altså, på den måde jo, men ikke specielt katolsk, det synes jeg ikke. Jeg har et spørgsmål selv, Søren. Til det sidste, det utænkte. Synes du ikke, man burde skelne mellem to slags utænkte? Zwei Arten des Ungedachten, nemlig der, altså så som du har ved at forklare det, så er det potentiale, jeg har i det, der er tilgængeligt, som kan udfolde, som er en vedvarende provokation i at tænke, at jeg kan blive ved med at gøre det klar eller opdage noget, men så er det jo det utænkte, der ikke vil tænkes, som i en anden betydning er det, der giver at tænke. Det, der... Som ikke vil tænkes i den overleverede tekst eller hos en selv? Begge dele formentlig, men som alligevel er det der, du vil det der, den der unddragelsesfigur, altså det der med, at i det noget kan tænkes, holder det sig tilbage, der giver anledning til at tænke, eller der er motivet i det, og jo mere jo skarpere billedet bliver, jo flere ting, jeg sætter i gang for at udfolde disse bevægelser, jo mere træder dog det tilbage og holder sig skjult, der ja. Egentlig var og selv ved det kan tematiseres, det er det, som jeg egentlig synes Heideggers taler om af Eichnes skal vise os. Ja? Altså ja. Det er ikke bare toget det her, men det er ligesom et midterniveau af det utænkte. Burde man ikke det? Jo, to ting til det. Ikke? Hvis der findes et sådan utænkt, som det du nævner som nummer to der, så er det jo nærmest det utænkte ved enhver tænkning. Det er ikke noget, der specifikt hører til Kant eller Descartes, men det hører til tænkningen som sådan. Det har med erkendelsesmomentet at gøre, som Heidegger har et meget smukt udtryk for. Heidegger kan nemlig godt have smukke udtryk. I slutningen af Form af Erkendelse, som ellers er en malabarisk bog, ikke? Men der skriver han,
næsten som hvis det var Nietzsche. Wahrheit ist die große Verächterin, alles Wahren. Altså, nu er det jo særlig fint, fordi det er femininum på tysk. Altså, sandheden er den store foragterske af alt, der er sandt. Altså lige meget, hvor meget vi opdager sandhed, så opdager vi ikke sandheden, fordi det falder hele tiden på plads som noget sandt. Og så tror vi, at vi har fundet noget af det. Det har vi også, men sandhedsmomentet er væk. Så i den forstand, det er også tilegnelsesmomentet, eller sigelighedsmomentet, eller erkendelighedsmomentet, som i Platons syvende brev, som denne gnist, der skal springe og fænge, som man ikke selv kan gøre til en sag. Ikke? Ja, det er det. Du har fuldstændig ret. Det er derfor at filosofien ikke har sit eget genstandsfelt. Jeg kan huske, at Hans Fink engang sagde i urtiden, at filosofien er ikke karakteriseret ved et genstandsfelt, den er kun karakteriseret ved at have et forhold til et genstandsfelt. Ikke? Altså den er det der skridt tilbage, det er ikke nogenlunde lojalt renoveret. Vi har ikke vores eget genstandsfelt, og det er ulykkeligt, hvis folk begynder at insistere på, at der er nogen spørgsmål, der kun er filosofisk. Det har ændret sig historisk. Men du har fuldstændig ret. Hver gang filosoferne har opdaget et eller andet, så kommer der nogen og hapser det, og så bliver det til en eller anden ny forskningsgren. Og det er der ikke noget at gøre ved. Og de gode filosofer ved det. Vi skal ikke gå fremad på den måde. Vi skal blive stående, som Husserl sagde, eller endda tage et skridt tilbage. Opnå en distance, som Heidegger formulerer. Ikke? Så det, jo, jeg er helt med på det der. Det er spørgsmål, ja. Bare udtrykket tavs viden. Er det noget forsagt? Ja, det mener jeg er et moderne udtryk for det, som man finder for eksempel i Platons syvende brev. Det er det, som man ikke kan undervise i, men som hele undervisningen handler om. Fordi du kan godt undervise jura og medicin, men du kan ikke sige, hvis du gør sådan og sådan, bliver du en dygtig jurist eller en dygtig læge. Det sidste skub der, du kan også undervise i, hvordan man spiller violin, men det skaber altså ikke en solo-violinist af første rang. Nødvendigvis, fordi du kan ikke forklare, hvordan man gør. Så det er den tavse viden. Det er den viden, som hører med til al viden, som en slags skygge eller som et eller andet utænkt, som netop ikke kan gøres til sit eget tema. Så det er et moderne udtryk. Jeg mener, at der findes ældre udtryk for det samme, men det er ikke helt dårligt fundet på, det der polani, altså den tavse, tacit dimension, den tavse viden. Jo. Søren, tusind tak, at du ikke holder dig i tavshed.